er der om 5 minutter. Jeg glæder mig også til at se dig. Hej. Du må have kommet ud over. Siden direktøren flotter sig på den måde. Ja, han har rigtig haft kattebeskin op i lommen. Hvor mange bliver det? 4 stykker. Med påhæng. Det er sådan noget lignende. Jeg glæder mig. Sæt en trekant op, og så tænd favoritblinker, ikke? Jo. Godt. Det var ikke min skyld. Nej, bare tænd. Det var ikke min Hallo. Mogens, du skal altså have hånden højere op. Den skal over hjertet. Husk lov, den trækker dig vejret. Jeg vil lægge min aflåst sidelejre. Aflåst, hvad for noget? Aflåst sidelejre. Har du aldrig været soldat? Nej. Har du mobiltelefonen? Godt. Er du klar til at hjælpe, hvis du er den første, der kommer frem til en trafikulykke? Giv livet en chance. Lær førstehjælp.